Når du skal have afmonteret et toilet, er det vigtigt, at du sørger for at lukke vandet først. Det gøres hernede på den her hane. Når du så har lukket vandet, og er sikker på, at den er lukket, så tøm lige toiletcisternen for vand. Simpelthen bare ved at skylle ud, så du er sikker på, at der ikke er mere vand i toilettet. Der er ingen grund til at få det vand ud over det hele, når du først skal have toilettet af. Gør det lige et par gange. Så er du klar til at løsne slangen her, den her flex-slange her. Så er du klar til at løsne den fra selve toilettet. Det næste du skal gøre, det er, at du skal have løsnet de skruer, hvormed toilettet sidder fast i gulvet. Der er 2 på hver side. Det er jo mens du lige har gulvet frit for toilet, at du har mulighed for at rense nedenunder, inden det nye toilet det bliver sat på. Det er selvfølgelig sjældent, at det er de huller fra det tidligere toilet, der passer på, men så bliver du nødt til bare at måle ud og lave nye huller. De 4 huller, der er i forvejen, de bliver jo dækket af det nye toilet.